Og vi har jo her på Fanø, der har vi jo faktisk passet på naturen igennem rigtig, rigtig mange år. Det er jo derfor, naturen er, som den er. Og det er den natur, vi gerne viser frem, og det er den natur, vi lever af, og det er også den natur, vi lever i. Så det her er et lidt kunstigt projekt med en naturnationalpark, der skal hegnes ind. Det siger vi faktisk fra venstre side her på Fanø pænt nej tak til. Vi ved godt, at det er statens arealer, og at vi selvfølgelig ikke kan bestemme, men vi bliver jo selvfølgelig hørt. Og i den høring, der siger vi pænt nej tak. Så det håber vi jo, vi får jeres støtte til fra regeringens side, så der ikke bliver trukket noget ned over hovedet på os, som vi egentlig ikke ønsker på Fanø, fordi vi har ikke rigtig en natur, der lider, og som skal beskyttes bag et hegn. Altså det vigtige er jo i de der processer, jeg tror sådan set, at der kan være, der er jo en række naturnationalparker, der er i gang med at blive etableret, og jeg tror sådan set også, der er nogle steder, hvor det bliver super godt, og kan give rigtig god mening, men det vigtige er selvfølgelig, at det foregår i en god dialog, og med god inddragelse, som jeg også giver udtryk for af lokalområdet, så man også kan høre, hvordan prioriterer man, og hvordan ser man på det der. For den her naturpleje, hvor man jo bruger dyr og sætter dem ud i naturen, der har vi jo faktisk her på Fanø som et pilotprojekt fået lavet et elektronisk hegn. Ja, det er meget smart, det har jeg godt hørt om. Så et hegn, man ikke kan se, så dyrene kan jo godt gå rundt her i den her rigtige nationalpark, vi har nu her, med en lille halskæde på. Og så er det egentlig hegnet. Så det er hegnet, der ligesom er der er anstødstenen? Jamen også lidt benyttelsen, fordi når jeg læser oplægget her, hvor staten så beskriver, hvilket areal de har og hvad det indeholder, så indeholder det også en hundeskov og en skovlegeplads. Og så pointerer de meget kraftigt i det her indlæg, at hverken hundeskoven eller skovlegepladsen kommer med ind i den nye naturnationalpark, selvom de egentlig ligger midt i området. Og når jeg hører det, så lugter det sådan lidt af, jamen, så bliver der nok begrænsninger på noget af det andet, når man piller noget ud, hvor der er en del aktivitet i forvejen, og siger, jamen det skal ikke ind i naturnationalparken. Så kunne jeg jo være bange for, at sådan et sted, som vi sidder herude i dag, her midt i naturen, jamen bliver der lagt nogle begrænsninger på, hvor meget vi kan bruge den. Det er den bekymring, jeg kunne have. Så kunne jeg også have en bekymring i forhold til de fremtidige jagtmuligheder inden for naturnationalparken. Bliver der reguleringer? For vi ser jo ofte, at vi får at vide, at det betyder ikke så meget, og det kommer der ikke rigtig til at ske det helt store ved. Når der så er gået nogle år, så kommer der alligevel til at ske noget. Et godt eksempel herpå, det er jo faktisk, at vi er jo blevet verdens naturarv. Og der var også nogen, der var bekymrede, dengang vi skulle være verdens naturarv. For eksempel i forhold til, når vi engang i fremtiden skulle forhøje vores diger, så fik vi jo at vide dengang, jamen, altså, at vi bliver verdens naturarv. Det får ikke nogen indflydelse på jeres fremtidige digesikring. Og nu er det så nogle år siden, vi blev verdens naturarv. Og nu har vi faktisk en problematik i Sønderho, hvor vi jo skal have forhøjet diget, og dernede har vi faktisk tænkt os at flytte diget lidt af hensyn til ikke vandet, der kommer udefra, men i hensyn til bagvandet. Og nu bliver det så brugt det argument, at jamen, en af grundene til, at vi blev verdensarv, det var jo, at man havde de her enge foran digerne, og nu kan vi så ikke få lov til måske at flytte diget, fordi at nu er vi jo blevet verdensnaturarv. Så det der blev sagt ja til dengang, at det ikke ville få nogen betydning, nu bliver det ligesom brugt som et argument for, at vi ikke kan lægge digerne der, hvor vi egentlig synes, de ligger mest hensigtsmæssigt. Så igen her med Naturnationalparken, det får ikke den store betydning, men hvilken betydning får det om 10 eller 15 år? Så derfor et projekt, der sikkert er fint andre steder i landet, hvor man har en natur, der er lidt nødlidende, og en natur, der skal beskyttes. Men her på Fanø har vi ikke en nødlidende natur. Her har vi faktisk en natur, der er i meget dynamisk udvikling, og som klarer sig rigtig, rigtig fint. Så et pænt nej tak til Naturnationalparken. Herfra i hvert fald. Yes.